direkte fra Honing Collection i Bagsvær. Det her er online-udgaven af Dansk Motorsport Award 2021. Tag rigtig godt imod aftens vært, Felix Schmidt. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Dansk Motorsport Award 2021. Mit navn er Felix Schmidt, og jeg vil være jeres vært igennem hele denne her forrygende aften, fuld af priser til både de firehjulede og de tohjulede. Og det er lige her, det skal foregå i aften, The Honing Collection. Den er ikke helt perfekt endnu, men det bliver den lige om lidt, og I skal nok høre meget mere om den i løbet af aftenen. Vi er i Bagsvær, lidt nord for København, og ja, som jeg allerede har fortalt, så er der jo ikke ret meget, der er, som det plejer at være. Men én ting er, som det plejer at være, og det er Kirstine, præmiepige til Dansk Motorsport Award igennem 3 år, og hun er selvfølgelig også med i aften. Kan jeg få en øl? Hvad kan du tænke dig? Hvad kan jeg vælge imellem? Alkoholfri og med alkohol. Hvad tror du selv? Tak. Og det samme kan du jo gøre derhjemme. Find lidt at få i glasset, og så glæder dig til en rigtig, rigtig hyggelig aften her fra Bagsvær. Og så lad os i øvrigt lige få startet med lidt musik. Mine damer og herrer, her kommer Henrik Lavnbjerg med Band. We get it almost every night. Der var det, jeg skulle have haft et lille miniskørt på, men den må jeg altså drømme jer til. Jeg ved ikke, hvordan årets banesportskører, han ville klare sig i den her bil. Formentlig bedre, end jeg ville. Men det er i hvert fald den pris, vi skal til nu. Og til at hjælpe med den, Gregers Brun fra Team Danmark. Gregers, samarbejdet mellem Team Danmark og DASO, hvordan fungerer det? Jamen, DASO også, vi har et tæt samarbejde omkring at udvikle, som vi kalder det, udvikle talenter til verdensklasse. Og DASO gør et kanon arbejde. Og som man kan se i den her kategori, så har de jo virkelig, virkelig mange dygtige kører i år. Og set fra din side af skrivebordet, hvordan har sæsonen været? Jamen fabelagtigt. Altså, vi tænkte i 2019, at nu kunne det ikke blive bedre. Så kom corona, men i 2020 har det stort set været lige så godt. Virkelig mange store sejre, både hos talenter, hos etablerede kører og endnu et verdensmesterskab også. Fantastisk. Er du klar på at overrække pris? Det er godt. I den virtuelle verden, selvfølgelig. I den virtuelle verden, og det er en skarp konkurrence. Det er det. Og mine damer og herrer, her er de nomineret. Det var de nomineret. Vi skal have fundet vinderen, Gregers. Lad os se. Du har æren. Banesport. Yes. Vi laver en trumvide. Ja. Årets banesportskører, Frederik Vesti. Kæmpe tillykke, Frederik. Kan du høre os? Ja, det kan jeg. Tusind tak. Hvor er du henne i verden? Jamen, jeg er faktisk derhjemme, hjemme i Vejle, hvor jeg bor. Så jeg fokuserer bare lige nu på fysisk træning og simulatorkørsel og alt det forberedelse, jeg selv kan gøre, inden jeg skal ned til teamet, Arte Grand Prix, mit nye hold, her om et par dage. Og hvordan er det i maven at få en pris på den her dejlige, hyggelige aften derhjemme? Det er jo kæmpe stort, og det er jo noget, jeg virkelig er glad for. Det er jo en kæmpe god anerkendelse for min sæson, som på mange måder har været god, men også som har været udfordrende igennem sæsonen. Grundet de, selvfølgelig corona, men også resultaterne, der var lidt svingende, men hvor jeg virkelig kom tilbage og viste hele feltet, hvor god jeg var. Så det er kæmpe stort at modtage den her pris, og det er jeg meget glad for. Og er der nogen, der lige skal have en tak med på vejen, Frederik? Jamen selvfølgelig. Alle jer, der har stemt, tusind tak til jer, og tak til mine fantastiske sponsorer. Fantastisk. Årets banesportskører, Frederik Vesti, mine damer og herrer. Giv ham en stor hånd. Tillykke med det. Tusind tak. Så nu skal vi et smut til Hobro, nærmere bestemt Tom Christensenvej nummer 1. Tusind tak, Felix. Ja, det er absolut en stor ære at få lov at præsentere aftens højdepunkt. Årets bilsportskører
2020. Stort tillykke til jer to. Er I med derude et sted i verden? Vi er spredt ud over det hele. Jeg sidder i en lufthavn, som vi som regel jo gør. Godt nok ikke så tit i de her tider. Men, og jeg går ud fra, at I gerne sidder derhjemme og drikker kaffe, som altid. Ja, så lystig, TK. Fortsat god aften til jer, og jeg glæder mig til, at vi igen ses i real time. Enten på banerne, eller måske til Dansk Motorsports Award en eller anden gang i en sikker fremtid. Tak for nu. Tusind tak, fordi I kiggede med alle sammen. Pas godt på jer selv, og have en fortsat god aften. Dansk Motorsport Award 2021 præsenteres i samarbejde med Total. Øvrige sponsorer: Renault, Yamaha, Dansk Metal, Elf, Honing Collection, Bird & Bird, RS Competition, Danmarks Motorunion, DASO og CEC Events.